Hej hej, velkommen til. Mit navn er Brian. Du er landet på Den Danske Brunbasse, min kanal. Jeg har sat mig ned, fordi jeg har lavet noget sammen med Svante Brink, der hedder Brink og Brundal. Og der har vi simpelthen haft 5 streams op, hvor vi forsøgte at samle penge ind. Og de 5 streams, der har jeg forsøgt at tage højdepunkterne fra de streams, og så simpelthen klippe det sammen til noget, der fyldte knap så meget. Nogle af streamsene er gået bedre end andre. Lad os bare sige det sådan. Nogle af dem er stadigvæk utroligt lange, hvor man bare sidder og tænker, ja okay, jeg kunne tage luftpauser ud og sådan de der overdrevne pauser og visse ting, der ikke var nødvendigt at snakke om. Og andre er faktisk nede på næsten ingen tid. Så ud af, altså vi plejer at streame en hel time, så når man ser det på den måde, så synes jeg faktisk, at jeg har gjort det okay. Det her det er klip nummer 2 ud af 5. Dag, så vil gå til. Dag, hej Mads, og ja. Det, jeg oplevede, jo. Det var simpelthen, at fordi vi sidder lidt anderledes, som I måske kan fornemme, at så var det Brian Brøndal. Buja! Vi kan holde øje med, altså. Ja. Så jeg snakker jo med hele. Med hele kadaver, der var det ikke klart. Ja, ja. Skønt at melde dig ind. Ja, skønt at melde dig ind. Der er, altså, listen af tilbud og gode ting og sådan noget, er blevet, bliver længere og længere, og for det her ikke stikker fuldkommen med. Så vi tager lige lidt vand. Vi tager vand. Lige... Da, ja. Så. What the... Det er... arbejdsgiveren, han tilbage. Wow, hvad så der, Thomsen? Du må bare ikke blive sur nu, vel? Vi skal holde det. Det er en tanke. Det er en fed tanke. I, liker. I fuld sving. Mindre nazi. Nazi. Overfor det lille matzi. Som er vinderen af det. Så skal hun gå ud og så sige, hvad så tøser skal vi, ja. og noget, jeg ved ikke, begynd at spamme de andres. jeg synes jo, der er, den synes jeg, du skal gribe. Der havde vi Sebastian. Ja. Men okay, jeg kan altid gå hen og, ja, det kan du godt, lægge lidt makeup, svige lidt i øjnene, og så kan du blive smidt ud af vores. Nej, jeg bliver ikke smidt ud, Du er så meget skæg, synes jeg. 10, vi er oppe på det gyldne tal, buja! In my face. Så mange tak for det. Det er sådan lidt vores mål, vi har, når vi streamer, er, at hvis vi kan runde 10 seere, så er vi mega glade. Ja, det er typisk. Jeg skal altid vente med at lade Svante svare, men jeg har simpelthen så travlt. Nej, jeg skulle til at sige, Svante jeg synes har også... sindssygt gode pointer engang. Men jeg vil sige, jeg synes også, den her medgå, hvis man er venner med ham på Facebook. Der er et nyt babybillede hver dag med et hashtag undskyld babyspam. Tak til Giden for alt vores babyspam. Ja. Jeg kan godt lide, det er ikke en... Hun, det er en den. Jamen det, det var så godt første gang, jeg havde den slæbt bagud. Den der, det er en dreng. Så jeg var sådan fuldstændig på tværs. Rundt på en 25. Swing. Vi er også lige en chance. Jeg kan nemlig huske nummeret. Og... Skal vi sige, du er på toilettet? Det er et mærkeligt sted at op sådan en enhed. Men det er da tronen. Det er det. I'm the king of my castle. Men nummeret er 6261. For ikke det hørte I først her på Galaxy, det er godt klar, at han overvejer at stoppe bloggen. Jeg tror faktisk også, jeg har nævnt på min egen kanal. Nej, det har du ikke. Ellers sletter vi. Skal jeg starte det, så skal jeg også lukke og slukke det. Så skal du også lukke og slukke det. Så skal du lave en buja. Buja! Jeg skal lige være klar til at... Og vi skal kaste nogle håndtegn, inden vi skrider. Jeg tror bare, jeg smækker den her. Han elsker alle sammen. Husk det, folkens. Det gør jeg. Tak fordi du så med på det her Brink og Brundal, som desværre ikke er mere. Der kommer noget andet fylde i stedet for. Det er også okay. Det skal også være plads til. Det jeg sådan set vil sige her, det er bare tak fordi du så med. Det var dejligt. Hold den flyvende. Den kan altså gå åbenbart godt falde ned en gang imellem. Så hold den lige flyvende, ikke også? Møj bedre. God dag, og velkommen til. Mit navn er Brian, du er landet på Den Danske Brunbasse, min kanal. Pæn goddag, dag, god hej, god dag, god morgen, god morgen. God hyden flyt, og sprudt mig. Nej. God dag, YouTube. Velkommen til. Hej, jeg skal ikke være YouTube. God dag. Nej.
Men vend den der brumbas, den vender sådan der. Okay, så vender den sådan der. Goddag, goddag. Hej, hej. Hej, hej. Velkommen til. Mit navn er Brian. Du er landet på den danske brumbasse. Jeg er nødt til at sige velkommen til. Det lyder jo åndssvært andet, jo. Goddag, goddag. Nej. Hej, hej. Velkommen til. Mit navn er Brian. Den danske brumbasse er min kanal, du er landet på. Nej. Goddag, goddag. Nej. Det var da utroligt med goddag, goddag for. Fanden er...